Ja, jeg vil gerne starte med at forklare om vores hjemmeside. Jeg har så valgt farven rød heroppe, fordi at det viser, at vi har altså i farven rød har vi valgt på alle, altså hele hjemmesiden. Lige så hvor du går hen, kan du se farven rød. Så har vi lavet 3 kolonner her, hvor der står frivillig hjælp og om os, og så har vi så lavet et citat herover om de er den rette, og hvis de elsker at hjælpe. Så har vi også lavet vores tøj herover, som hvad vi sælger og priserne. Og så har vi så også lavet hjælp. Så kan de igen finde et nyt citat, og så har vi så også lavet det samme tøj, så folk køber det tøj, så de hele tiden ser det, og så måske kan de falde på noget, de kan lide, og de gerne vil købe det. Så har vi også lavet om os, og i om os, der har vi så lavet kundeservice, om de har spørgsmål, og så kan de kontakte os på vores rigtige telefonnummer og rigtige e-mail. Og det her skrift herover, den er mere tydelig. Så har vi retur og ombyttelse, den er ikke lige så tydelig som herover. Så har vi så også lavet, hvem vi er, hvad vi laver, hvor pengene går hen til, og andre hjælpemuligheder, og der er den rigtig tydelig, fordi at de skal vide præcis, hvad det går ud på, og hvad vi laver. Så har vi så også lavet en brochure. Der har vi så brugt farven rød og børnebilleder. Med farven rød, det er fordi, at det har vi brugt som farvetema, og da farven rød har en meget klart budskab og skaber følelser hos modtageren. Rød symboliserer også vold og krig, og på samme tid er rød et farvesignal, der skaber opmærksomhed hos modtageren. Og så har vi så også valgt børnebilleder, fordi at børn, så får man ondt af børn, fordi børn er uskyldige. Og igen, så har vi også lavet plakat, hvor vi har valgt børnebilleder, og fordi at børn er uskyldige, og så får man ondt af børnene. Så har vi også hvad vi hedder, lige ved siden af børnebilledet. Så har vi også lavet en given hjælp eller hånd. Så har vi også lavet et citat, der skal vække tanker hos modtageren, hvor vi har skrevet flygtninge og også mennesker. Og så har vi også valgt, at om de vil hjælpe, så kan de også på et rigtigt telefonnummer, og om de vil være frivillige. Og så har vi så også lavet en mindmap, hvor vi har valgt plakat, brochure og hjemmeside. Og vi har valgt plakat, fordi den kan vi hænge op på lygtepæle eller rundt omkring. Og så har vi valgt brochure, fordi den kan folk gå i detaljer med, hvad vi går ind for. Og så har vi så også valgt en hjemmeside, fordi at alle har adgang til internet, så vi synes, hvis vi laver en hjemmeside, så alle vil kunne se den, fordi alle har adgang til et internet.